Kurdistan var et bjergregion, der grænser op til Tyrkiet, Irak, Iran samt små bidder af Syrien og Armenien. Kurdistan var traditionelt et kongedømme, men siden 1800-tallet er Kurdistan blevet delt mellem henholdvis Osmanerriget, nu Tyrkiet og det persiske safadiske rige. Siden da har kurderne kæmpet for en selvstændig stat. I 1847 blev der etableret en kurdisk provins i Øst-Anatolien, men den eksisterede kun 17 år, og siden da har kurderne været statsløse. Men hvad er kurderproblemet så egentlig? Efter oprettelsen af Tyrkiet i 1923 opstod det kurderproblematikken. Det kurdiske sprog blev forbudt alle offentlige steder, det vil sige, at der ikke længere fandtes kurdiske bøger og aviser. Man talte tyrkisk alle steder, og kurderne blev nødt til at assimilere sig fuldstændig. Dette var kurderne utilfredse med, da de gerne ville arve en selvstændig stat. Siden da er kurderne i Tyrkiet blevet undermineret og bliver ikke anerkendt som den nation, de gerne ville være. Kurderproblemet er politisk, socialt og økonomisk og koster hvert år den tyrkiske stat det, der svarer til 45 milliarder danske kroner. PKK er det kurdiske arbejderparti i Tyrkiet, som kæmper for en selvstændig kurdisk stat. PKK blev dannet i 1978 og har siden kæmpet en revolutionær kamp mod den tyrkiske regering. Så hvad har PKK-rollen været? Jo, som en konsekvens af deres revolutionære kamp har ca. 50.000 mennesker mistet livet. Så man kan spørge, om det har hjulpet kurdernes sag, at PKK har ført denne væbnede kamp. For ville det ikke have været mere hensigtsmæssigt at gøre det på fredelig vis? Udover PKK-agenda om løsrivelse af Tyrkiet, har de også meninger om, hvordan det kurdiske samfund skal opbygges. De er nemlig en socialistisk parti, som ønsker at gøre op med den traditionelle Kurdistans samfund. PKK har betydet meget for kurderproblematikket. Det er dog uvist, om det er på godt eller ondt, men i de fleste øjne bliver de set som en terrorgruppe, og de har forvoldt mange smerte, og ingen umiddelbare løsninger eller forlig er blevet indgået. Så hvis man ser objektivt på det, har de ikke gjort meget for sagen. Det er svært at sige, hvad der skal ske for at komme kurderproblemet til livs. PKK er en terrororganisation set med vestlige øjne. Derfor vil verden aldrig give lov til, at en kurdisk stat blev oprettet som følge af PKK's arbejde, og slet ikke. Af den grund ville det bedste for en kurdisk fremtid være, at PKK opløste sig selv og stoppede med at terrorisere og lade fredelige grupper fylde mere. Derudover skal kurderne anerkende kurderne som en folk og en nation, og i samarbejde med nabolandene udarbejde en plan om at give kurderne deres ønskede land tilbage. Kurderproblemet har store omfattende konsekvenser for både tyrker og kurder, og mange mennesker har lavet livet i konflikten. Derfor er det svært at se, hvorfor at kurderne ikke får deres stat. Eftersom at Tyrkiet ville spare store mængder penge hvert år, og samtidig ville blive fri for domestiske terror, kan det være svært at forstå deres motiver ved at fastholde kurderne inden for deres egne grænser.